Ja, hvad for noget? Vi skal tage billeder senere. Vi tager billeder sammen. Vi filmer filmet. Gør vi? Ups, ej, det skal vi ikke gøre. Det var ikke det, der sjovt. Nej, mor. Børnene er Sidol. Bare sidde og drikke øl. Jeg vil lige give mig mine. Man skal være varme. Min svar. Min smart. Du får travlt med at sidde og synge. Du er min øjesten. Vær så sød. Skal jeg tænde dig? Jeg er tændt. Nå. Og det er Helle. Prøv at se, jeg har jo lidt tunge. Hvad er du skulle få en tunge piercing, så kan man ikke se det. Nej, aldrig. Alt sjovt. Så hyggeligt. Så kan jeg se stor ud. Ja, det er Helle, og jeg er Michelle. Michelle Helle. Ja. Helt vand med jul på. Der er sol. Jeg kan ikke se det endnu. Har du filmet lang tid, eller hvad? Næsten 2 minutter. Nej, for jeg er din far! Din mor klogere. Jeg ved godt, jeg godt kan tænke på at lægge det på YouTube. Nej. Jo. Facebook så. Så kan jeg lige se Det er lidt sjovt at ryge med tro. Sæt Gangnam Style på, eller sådan noget der. Okay. Skru op. Det er det godt nok. Så hyggeligt. Sommerfugl. Ja. Lykke for the couple. This is fucking awesome. Det er fucking fedt, når man er i byen. Ja. Skal vi drikke i aften? Måske lidt. Filmer du stadig? Vi sidder lige og stener Facebook imens. Vi skal have dulis. Dulis. Okay. Og Mokai. Gå på Storberg. Yeah, Cooper it was Runs. 99 cents. Jærmeister. Små blå. Ej, det kan du ikke lide. Ej, hvad? Cool up. I blå. Det ved du ikke, hvad er. Nej. Det er Cool up. Noget eller Mokai. Den koster bare kun 15 kroner. Jeg vil have dit hår. Vil du have mit hår? Er det flot, når det er løst? Ja. Autopistol! Total gangster. Det er mega flot vejr til billeder i. Ja. Det ser fange godt ud. Det er fange lækker. Syng! Nice. This is fucking awesome. Ikke lige når det er den sang. Peace! Er det ikke sådan her, peace? Og piller i næsen. Nej! Det er godt. Nå, det smutter igen. Farvel! Aha.